Vi står her i regnvejr oppe på Blåsrød stadion. Foran mig står Julie, der lige er gået ud midt i anden halvleg. Julie har lavet 4 mål. Kan du fortælle noget om den, Julie? Altså, hvordan jeg gjorde det, eller? Ja, tak. Altså, de fleste af gangene, så var det kendt, at jeg spillede ind over, og så kom jeg bare lidt mere prikket ned. Hvordan er det at spille mod det hold fra Blåsrød? Altså, det er fint nok, selvom der ikke sådan så meget modstand, måske, som der godt kunne have. Hvad mener du så med, at det er fint nok? Altså, hvad får I ud af det? Altså, vi får mere sådan set, hvordan det er at spille fodbold. Men altså, vi får ikke sådan ud af det sådan, vi spiller ikke mod sådan så svært hold. Nej, men alligevel er det hyggeligt, også her i regnvejret. Ja, det er meget hyggeligt. Godt, tak for det. Ja.